Ja, så er det tid til lodtrækningen, så vi kan finde de 2 vinder af vores konkurrence, der sluttede i går. Der var 12 indlæg, super gode indlæg, som er med i konkurrencen, og det foregår på den måde, jeg hælder dem op i en skål her. Sådan. Og lægger et stykke klæde ind over, så jeg ikke kan se dem. Og så roder jeg godt rundt ned i det her. Så trækker jeg det første nummer, eller første indlæg op. Og det er indlæg nummer 10, Jeppe H. Der vinder et gavekort på 2.000 kroner til Sugecenter Værløse. Og vi trækker en gang til. Og det bliver indlæg nummer 12 af Niels K., der vinder et gavekort på 2.000 til Sugecenter, til TF Aqua. Jeg skriver en PB til jer, så vi kan udveksle oplysninger, og så kører det derfra. Tillykke med det, og god søndag. Hej så.